Velkommen til Barn på Momentum. Halløjsa. Hej. I skulle tage at komme herned og få et par lækre cocktails. Det er nogle af byens absolut bedste, og derudover så er der også nogle af byens rareste mennesker, der arbejder bag den og inde på scenen. Ja, det er jo ikke også. Det er stød. Nej. Altså her. Her. Jamen, vi har øvet os tit på at lave drinks. Ja, og vi sidder nok om på den anden side og drikker en cocktail med jer. Men I skal jo øve også, det skal vi huske at sige. I skal også komme og se noget teater. Rigtig meget teater. Mm. Ødipus, Niklas, hvad er det, vi laver nu? Jamen lige nu laver vi jo Ødipus. Ødipus Antigone. En gammel græstragedie, som er storslået og forfærdelig og voldsom og blodig. Og måske også fyldt med alle mulige andre spændende ting. Ja. Og derudover så laver vi jo også rigtig, rigtig mange andre ting. Ja. Alt det samme, som foregår på Det Kongelige Teater. Så hvis vi ser lidt stresset ud, så er det derfor. Fordi vi laver, 15 premiere på 7 måneder. Ja. Og på Det Kongelige Teater, der er det, hvor mange skuespillere er det der? Der er de måske omkring 30-35 stykker eller sådan noget den stil. Hvor mange er det, vi er fire, så vi har rigtig travlt. Så vær sød og kom og køb en cocktail til os. Ja, det er faktisk måske mest det, vi har brug for. En cocktail både inden og efter forestillingen. Ej, det må man ikke. Nej. Og vi drikker ikke på arbejde. Nej, selvfølgelig. Men så kom ned og se os fejl med glans. Så kan det være, at vi ses på den anden side, hvis vi overlever. Måske.